13. mai. Faren er Polenskiet med en sånn som morfar. Den er fanget, den. Den der er fanget. Katalog nummer 10, Khartoum CS, efter Polenski G, med Ellen Thorn som morfar fra Anja Gudrupporten. Det er et udtryksfuldt pøl. Godt ønsker os, det er lidt mere højtstillet, men det er meget harmonisk. Lidt fladt kryds dog. For 8 for type, for 7 for hoved, hals og krop, for 7 for ben. De er passende før, men der er lidt fransk stilling foran. Spækken er taktfast for 7, og det er også 7 for ben. Der er en særdeles god travbevægelse med god aktion og god smidighed for 8. Galoppen er god, dog lidt på forvejen for 7 og slutter på 8. Siger tak for fremstillingen. Tak til katalog nummer 10. Neste folk til bedømmelse er katalog 11. Følget til og med CO.